I et tæt samarbejde med blandt andet Kontaktlinsinstituttet og Salling er man nu i gang med forskønnelsen af Ferdinand Sallings stræde. Kunstneren Iben Toft Nørgaard har lavet et kunstprojekt til dette års festuge. Festugens tema 2013 er Tegn på liv i en ny virkelighed. Og her passer Iben Toft Nørgaards billeder med regnbuer om natten og mærkelige drømmeagtige væsener ind i gadebilledet. Udgangspunktet for hele projektet her, det var, at Ferdinand Sallings stræde faktisk er et ret interessant byrum. Lidt hengemt og kunne måske trænge til et eller andet form for kunstnerisk æstetisk løft. Så tanken var at skabe nogle værker, selvfølgelig af høj professionel kvalitet, i det her byrum med tid. Så gik det lige pludselig ret stærkt, fordi både Bo og Jens de var med på, at nu skulle ske noget her til festugen, og så fik vi så koblet en kunstner på i Toft Nørgaard, som jeg kan præsentere os senere, som har lavet de her værker. Grunden til, at værkerne ser ud, som de gør, det er selvfølgelig noget at gøre med, at, eller ser ud, som de gør, at vi har valgt dem. Det er noget at gøre med festugens tema, tegn på liv, en ny virkelighed. Det er også noget at gøre med, at det er en passage. Det er et mellemrum, ligesom Walter Benjamin, den tyske filosof, har skrevet 1200 sider i deres passagen værk, at kunsten, det mest interessante, det kuriøse, det ligger i passagerne, det ligger i mellemrummene, det er i overgangene. Og det her byrum er jo netop sådan et mellemrum, sådan en passage, en overgang imellem det ene og det andet. I sig selv ikke så meget, men det er måske her, der virkelig er mulighed for, at der kan findes noget interessant. I forhold til de store banner heroppe, en biological bonding, som det hedder, så har formålet, konceptet bag værket, været at skabe nyt liv ud fra, altså det at mixe fra planter, og så skabe det ind til insekter. Og det har været en måde, hvorpå jeg kunne pege på, hvordan alting hænger sammen i et meget, meget fint netværk. Så det, at alting påvirker hinanden, på den ene eller den anden måde. Man kan sige, at evolutionen fortsætter i et væk. Man bliver ved med at opdage nye arter, både for planter og insekter. Og det har så været mit kunstneriske bud på, hvordan det kunne se ud. Altså det, at jeg påstår, at jeg har opdaget nogle nye arter. Men udelukkende skabt ud fra planteudklip, sat sammen til insektlignende væsener. Ja, men det kom så jo af, at vi jo mange år har haft forskellige kunstnere til at udstille i vores egne vinduer. Og vi har opdaget, at det, der var mange, der var interesseret, og der var også lange ventetider, fordi kunstnerne synes det var en god idé at have den her lange facade og den her lange gade, hvor der kom mange mennesker. Der er jo mange mennesker, der besøger både Sallings varehus og også vores parkeringshus. Så der var aktivitet i gaden. Og så prøvede vi ligesom at sige, jamen vi vil gerne forskønne området og så komme ud og så prøve at lave noget her i de her fantastiske omgivelser. Og det er en lille smuk gade, så vi vil gerne opgeagtige gevær og sige, men kan vi gøre noget for de her passager, vi har rundt omkring i byen? Men nu prøver vi på det her og ser, om vi kan få det her til at blive lidt kunst i passagen. Det er jo et spændende projekt, vi er vidne til her i dag, hvor vi som forsøg har allieret os med en kunstner, som har lavet en flot udstilling her i Ferdinand Sallings stræde. Og hvis det bliver en succes, og det er noget, som der er interesse omkring, kunne man godt se, at vi kunne gøre strædet endnu mere aktivt ved at få forskellige kunstnere ind. Så det er et forsøg, vi ser her i dag, men det kunne sagtens være noget, vi gjorde endnu mere ud af i fremtiden. Nej, altså som Henrik var inde på i forhold til åbningen her, så er det nemlig et glemt stræde, og det siger du også selv her. Og det er tit, at man egentlig bare bevæger sig igennem passagen, man skal fra A til B. Så det vi har håbet på, at værkerne her kan gøre, det er, at folk kan stoppe op og måske få et pusterum, eller et lille helle, hvor man kan opleve noget andet og noget overraskende, som ikke kun er det her bombardement af reklamer og mennesker, der passerer hinanden. Så det har været meningen, at det skulle være nyt liv til passagen. Og så er det bare heldigt, at festugens tema åbner op for det.